Sydfyns bedste morgenmusik, det var Rihanna og Miki Echo. Her var Stay, og så er klokken blevet 8:08. Og så er det jo altså lige om lidt forår. Jeg faktisk lovede i weekenden, vi skulle få helt op til 10 grader. Så det er sådan ret godt timet nu at have besøg her i studiet af Arno Christensen fra Svendborg Camping. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og jamen, vejret er jo vigtigt for os alle sammen, men specielt i jeres branche, der er solen det er en af de bedste venner, I har, ikke? Det er helt sikkert. Det er lige som vi gerne vil have det her. Så vores bønder er blevet hørt, så vi glæder os rigtig meget til det. Ja, for I har jo åbent hus i weekenden. Hvis man ikke lige, altså de fleste er jo kørt forbi og set Svendborg Camping og ved, den ligger på hjørnet. Men hvis man ikke lige har været indenfor, kan du så ikke prøve at beskrive, hvad det er for et center, I står for? Jo, det kan du tro. Vi var jo så heldige fra den tidligere planteskole, vi kunne se nogle spændende miljøer på vores område. Og dem har vi sådan forsøgt at genbruge, forstået på den måde, at det ligner sådan lidt mere naturen derude. Det kunne være på campingpladsen, det kunne være ved en sø, det kunne være rundt omkring i vores skønne land. Så vi er lidt anderledes på den måde. De fleste steder, det er jo fliser og asfalt, af vognene står på, men vi synes, vi har nogle spændende miljøer, som er med til ligesom at skabe den der gode atmosfære. Det er jo kæmpestort. Vi har 2 tynder land. Ja, det fylder lidt, og de der campingvogne, de fylder jo også lidt, så... Og en af de ting, som jeg ved, I lægger vægt på, det er jo altså, at I vil gerne have et hyggeligt center. Det skal være familiært, det skal være som en stor familie, så man har oplevelsen af, at det er altså som at komme på besøg hos en ven og se på campingvogn. Altså, vi har jo altid sagt, at vi var det hyggeligste campingcenter i Danmark, eller et af dem i hvert fald. Og vi er jo en forholdsvis lille virksomhed, som hele tiden forsøger at være tæt på vores kunder. Og vi giver os god tid til at hygge omkring dem, og at de føler sig i gode hænder, når de kommer ind og kigger på vores udstilling. Camping er jo utroligt populært. På internettet, der er det efter de frække ord, det mest søgte i Danmark. Og Dansk Camping Union har utrolig mange medlemmer. Men det er som om, der er dem, der har opdaget camping, og dem, der ikke har opdaget det endnu. For alle dem, der nu endnu ikke har opdaget camping, hvad er det, der er så fantastisk ved at have sådan en vogn bag på krogen? Jamen, det er jo den der frihed, Danny. Man kan sige, man skal ligesom sige til sig selv, vi har vores eget lille hotelværelse med på krogen, og når vi starter hjemmefra, så kender vi standarden, og vi kender prisniveauet, det har vi selv valgt, og så er verden jo sådan set bare åben. Man bestemmer selv, hvor vil vi hen, hvornår vil vi køre, når vi har været der, hvornår har vi lyst til at drage videre. Og den traditionelle campingvogn, som bliver brugt til campingferie, weekender og ferie, den er også ligesom kommet ud til nogle spændende nye grupper. Vi har en masse mennesker i Danmark, som er aktive. De cykler, det er mountainbike, de spiller golf, de dyrker motorsport, ridning. Og der er mange af de mennesker, de har fundet ud af, at det er jo meget nemmere, hvis vi har vores lille hotel med på krogen. Så skal vi ikke ud og søge et hotelværelse. Vi er ikke afhængige af, at vi skal stå op klokken. Det er det, fordi der er morgenmad imellem 8 og 9, eller vi skal være tilbage og spise klokken 6. Og man at samtidig så kan man være tæt på der, hvor man udøver sin sport. Så det er sådan en spændende ny gren, der er kommet til, som vi har meget glæde af. Ja, det giver jo mening, hvis man nu skal til Stævne i Silkeborg, og det starter kl. 8, så i stedet for at skulle djævelsk tidligere sted om morgenen, eller finde andet ydmygt hotelværelse, så simpelthen bare tage afsted aftenen før. Og der er jo næsten altid en campingplads inden for nærområdet. Der er jo 500 stykker i Danmark, så der er nok at vælge imellem. Og så er der så stamsigt mange steder, hvor man kan få lov at bo for natten. Det kunne være i forbindelse med en sportssal på sportspladsen, eller en rideklub, så har de et stort areal, hvor man kan bo på den måde der. Så det giver rigtig mange muligheder. Og man er frisk og udvildt, når man er klar til strabasserne. Og hvis man nu sidder og bliver helt tændt af det her og tænker, men så godt kører det heller ikke. Vi skal tale lidt mere om, hvad det koster, men altså, hvor lidt kan man komme i gang fra, hvis man skal have noget ordentligt? Hvor starter vi så rent prismæssigt, hvis det skal være noget, der er værd at have? Altså jeg vil sige, fra omkring 30.000, så kan man finde en pæn brugt campingvogn. En campingvogn kan godt have mange år på banen, og stadigvæk være pæn og velholdt, fordi det er jo, som
det er jo ikke noget, der bliver brugt 365 dage om året. Det er jo uger, måske få måneder om året, at tingene bliver brugt, og langt de fleste, de passer faktisk rigtig godt på deres grej. En del af dem står ind om vinteren også, og de har et rigtig godt liv, mange af dem. Så vil sige, fra omkring 30.000, der kan man blive godt kørende. Det her med camping, der er måske nok lidt sådan stereotype, eller tidligere var der sådan en stereotyp oplevelse af, hvem campister var, og hvordan man gebærdede sig på en campingferie. Her kan vi vel godt løfte sløret for, at man har ikke altid joggingdragt på, bare fordi man er på campingferie, vel? Bestemt ikke. Nej. Det er en gammel historie. Det er helt slut. I dag er det er alle grupper, der elsker livet derude. Altså, der er på højre og lav, og store og små, og alle. Og en af de dejlige ting, når man så er på sådan en campingplads, det er jo, at man kan jo ikke se forskel på kassedamen og direktøren, og der sker noget med os, fortæller du, når vi kommer ud i det grønne, ud i det åbne, så sker der sådan et eller andet med os mennesker. Altså, det er jo lidt sjovt, fordi ude på sådan en plads, der kan man godt finde ud af at sige godmorgen til hinanden og hjælpe. Og man er sådan lidt mere åben. Alle er ens. Der er ikke nogen, der kan se forskel på høj og lav. Så ja, der sker nogle gode ting med mennesker, når de er i det forum der. Og der er jo rigtig mange, kan man sige, altså nye campister, som jeg ved, du snakker med, fordi som måske bare for få år siden aldrig kunne have forestillet sig, at de skulle ende op i en campingvogn. Men så får man børn, og så opdager man jo altså, at nogle gange, så er det altså også bare noget med ikke at stresse sig selv, men give sig tid til at nyde ferien, ikke? Lige præcis. Altså, i den travle hverdag, som mange har, der glemmer man måske lidt, hvad kan man sige, at være sammen i løbet af ugen. Alle har travlt med deres. Man sidder måske oven i købet i hver sit rum, sådan i dagligdom. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Når man kommer sammen i sådan et lille hus, så sker der altså nogle gode ting med mennesker. Vi har vel alle sammen bygget en hul, da vi var små, og det er lidt det samme. Det der samvær, at man lige pludselig sidder i det samme lille rum, det skaber nogle gode ting. Jeg tænker tit på, at vi har alle sammen været til en fest i et forsamlingshus, og lige pludselig sidder hele selskabet ude i køkkenet, bænket ved siden af hinanden. Altså, der sker nogle gode ting, når vi mennesker, vi kommer tæt på hinanden. Og det er en af de gode ting ved det liv, det er også. Men tidligere, der var det jo noget en udskrivning, hvis man ville være med i campingklubben, om man så må sige. Du siger, at man kan faktisk godt komme ordentligt i gang for 30.000? Ja, jeg vil sige, fra omkring 30.000 op efter, så kan vi finde en fornuftig, pæn vogn. Absolut, da. Og I har jo altså sådan 50-60 vogne permanent på jeres to Tønderlands udstilling, men altså, hvordan finder man ind til den rigtige vogn? Jeg ved for eksempel, altså, hvis man skal købe en cykel, så er det jo sådan noget med op og ned af den 100 gange for at se den helt rigtige stelstørrelse. Hvordan finder man den campingvogn, der passer til? Jamen, det er rigtig mange, de har jo en lille idé om det, og så hjælper vi dem jo godt på vej. Hvad er det, de gerne vil? Vi kan jo lige starte med budgettet. Hvor mange penge tænker vi på, vi vil investere i det? Og hvor meget må bilen køre med? Hvor stor en campingvogn skal vi vælge? Og hvem er det? Er vi to mennesker, eller har vi to børn med? Eller er vi lidt ældre, så vi godt kunne tænke os at sove i hver sin seng? Eller kan vi finde ud af at sove i en dobbeltseng? Så det er sådan forholdsvis enkelt. Så det simpelthen går ned med en behovsanalyse og siger, hvad ønsker kunden? Hvad har I lyst til? Skal I køre på lang tur, eller har I bare lyst til at køre ud til Lundeborg og sætte den op derude og hygge jer hele sommeren? Det lyder nu også hyggeligt, altså. Det er det også, absolut. Men det er sådan forholdsvis enkelt at finde ud af. Det har vi gået og talt med kunden en halv times tid, så har vi nogenlunde, så er vi på rette vej. Og hvilken vej blæser vinden? Jeg kan huske for, ja, det er vel en 10 år siden, der kunne det ikke blive stor nok. Altså, jo større, jo bedre hed det dengang. Hvad er tendensen i øjeblikket? Tendensen er, at man køber fornuftigt. Altså, man køber til det behov, man har. Og kvæg af bilerne er blevet en lille smule mindre her de senere år, så kan vi mærke, at vognene de er krøbet en lille smule. Men man køber absolut fornuftigt. I åbent hus her i weekenden. Og jamen altså, ud over to Tønderland med 50-60 vogne, så har I jo altså også, ved jeg, alt det, som et campingcenter skal have, altså tilbehør og gode råd og sådan noget. Og så også telte, og det er et marked, der stormer frem. Der er sket en revolution på teltmarkedet også, ikke?
Jo, hvis vi lige taler om de traditionelle fortsættere til campingvogn, som vi har kendt i mange, mange år, jeg vil ikke sige, at de er ved at blive erstattet, men der er kommet et stort supplement, som her luft til det. Og det betyder, at man i stedet for at bruge måske 3-4 en time på at sætte sit telt op, så kan man nu sætte sådan et rigtig lækkert telt op på 10 minutter og kvarter. Lidt senere på sæsonen, så får vi almindelige telte, villatelte, også med luft i, og det glæder vi os rigtig meget til at vise, men det er som sagt, der skal vi lige hen i omkring 1. maj. Men udover det, så er det jo også på camping, altså på vognområdet, er der også sket en revolution. Altså før tiden var det, altså da jeg var knægt, da vi tog på camping, hvis der var nogen, der havde tv i campingvognen, så var det var stort. Det er jo spækket med teknik nu, ikke? Jamen det er jo igen et moderne hotelværelse med alt. Altså, der mangler ikke noget. Vi har varme i gulvet, og vi har store køl-frys-skabe, og der er jo tv og gode senge, om det skal være dobbeltseng eller enkeltseng, køjeseng til børn. Altså, der er alt, hvad man kan ønske sig. Og så er det jo friheden for det. Altså, det er jo ikke et endegyldigt valg om at kunne være i Danmark, for man kan jo i vore dage, der er det jo nemt. Altså, motorvejene fungerer perfekt og sådan noget, bortset fra, der kan være lidt kø. Jamen, så er det jo nemt at tage til Gardasøen eller lignende med sin vogn, ikke? Bestemt, da nye biler og nye campingvogne kører rigtig godt i dag. Man må køre 100 km i timen igennem Tyskland, for eksempel. Og altså, det er blevet nemt, og man mærker ikke, man har sådan et hus på krogen længere. Det kører snorlig. Jeg vil næsten sige, at man skal en gang imellem passe på, at man ikke trykker for hårdt på speederen, så der er nogen andre, der kommer efter en. Men før tiden, der var meget, meget, altså mange, der tog syd på, hvor det er blevet lidt mindre. Nogle gange kan det være nogen, der har sådan en solgaranti. Men de danske campingpladser har jo oppet sig gevaldigt, og her lokalt på Sydfyn har vi jo masser af eksempler på campingpladser, der har forskellige ting at byde på, hvor der sådan er smukt og stille, men også hvor, altså nu for eksempel ude på Bøsøer Camping, hvor der er vandland og hele muligheden. Ja, altså vi kan faktisk godt være lidt stolte af vores område igen med hensyn til campingpladser. Dels vi har rigtig mange af dem, standarden er pæn høj, og der er jo alle genre, der er de bitte små hyggelige pladser med hvad der skal være. Og så er der, som en af dem, du nævner, de store, som bare har alt. Børnene, de vil aldrig nogensinde komme til at kæse sig, det kan ikke lade sig gøre. Men generelt på Fyn kan vi godt være lidt stolte, for standarden er faktisk noget af det højeste i Danmark. Og hvis man nu er blevet tændt, så ved jeg, at du ikke har det mindste imod, man kommer ned bare oser. Hvis man slet ikke er sikker på, at man skal have en campingvogn, men man bare vil se, hvad mulighederne er, så ved jeg, at det må man godt. Det er helt sikkert, at man skal være så hjertelig velkommen. Vi glæder os til at vise måske dem, der aldrig har besøgt et campingcenter. Vi glæder os rigtig meget til at vise dem de dejlige muligheder, der er. Og hvordan finder man Svendborg Camping? Jamen, vi ligger jo sådan rimelig centralt. Vi ligger på hjørnet af Ring Nord og Porthusvej, lige overfor Michaels Jagt og Fiskeri. Og vi fylder lidt, så vi er næsten ikke til at køre forbi uden at opdage os. Ej, 2 tønder land, det må man da lige kunne få øje på. Det var en fornøjelse, Arno Christensen. Nu vil jeg lade dig komme tilbage og gøre klar for jer åben hus, både lørdag og søndag fra kl. 11 til 16. Held og lykke, og tak for besøget. Mange tak. God dag.